Du er simpelthen så cute, Maui. Ja, jeg synes også, at du er cute, Sofie. Ej, tak. Tak, Maui. Det var det dejligt. Ja, Maui, jeg synes, det var det dejligt. Synes du var det er dejligt. Ja, Sofie. Ja, Sofie. Jeg synes det er dejligt. Okay. Det er dejligt. Ja, jeg har jo lige sagt til dig, Sofie. Du send subscribe og like, og send heller et billede til mig. Eller skriv noget i kommentarfeltet, om I har sådan et cute dyr. Hej. Hej.